jeg prøvede, da jeg ringede til 4 Jesper Rasmus. Og der er ikke nogen. Du har bare fået nummeret, eller hvad? Der er ikke nogen af dem, der har spillet i stedet. Hvorfor har du ikke fået nummeret af Jesper? Som kan ligge lagret i stenen i århundreder, og så pludselig ved en eller anden tilfældig berøring af stenen eller sådan noget, så kommer skriget ud igennem. Og det er det samme som et fænomen på en litogrammofonisk sten, som tunnelsten var, for den eksisterer desværre ikke mere. Men vi har fornøjelsen af at kunne spille nogle af de der sange derfra, som er relativt realistiske dokumenter omkring, hvordan de var til pris og står. Aarhusbugten for ca. 4.000 år siden. Og stenen kaldes Tunesten, fordi den blev fundet på Tune, fordi de fleste af samlene handler om Tune som et hele sted. Blandt andet det første fragment, som vi har her. Gæm væk, bag kommer vinden fra Tune. Stopper sanden!
Thank you.
mellem skålskyver. Træerne spænder sig ud knejtene. Oprejst mellem skålskyver. Men nu er han mættet. Hans krop er skilt fra sin sokkel. For at bygge dette hus. Hans krop er skilt fra sin sokkel. For at bygge dette hus. Et dejligt hvilested. Igen en jagtsang fra stranden. Det her ikke skildpadde, det er bare barn, som den sang her nævner. Også i det overbrugt. Oh,
gerne, du Volkes Beskytter er blevet. Den sangfugl er blevet bort, som sang de gamle tiders vis. Sammen som et lille potpourri omkring, hvordan det egentlig foregik, når at, mændene tog det Tunø for at synge deres sange. Nu har vi til et par af vores optræder haft kvinder til stede, og I er absolut velkommen. Det plejer ikke normalt at være nogen, der spiller noget. Ikke fordi, at de på nogen måde er ubehagelige eller noget som helst. Det første nummer forestiller vi os, at vi sidder i kanoen der på vej til Tunø og synger den her stadig sang. Og når så vi når frem til Tunø, vil vi så synge en hymne til stedet og en påkaldelse af de kræfter, som er på Tunø, og som kan hjælpe os imod de slemme, grumme nogen fra Randers, som altid kommer til os. Fordi at også dengang havde man stammekrig i Europa. Den hellige kano har over naturlige kræfter. Den hellige kano har over naturlige kræfter. Fisk samles for at danse under den hellige kanos køl. Fisk samles for at danse under den hellige kanos køl. Den hellige kano har over naturlige kræfter. Den hellige kano har over naturlige kræfter. Jeg er en og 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 jeg er en og
Du døde en skæbne svangre pude. Hyld rædsler i deres ører. Du rødtandede hund. Skin klar, du denne øsom. Skin klar, du denne øsom. Slutningen af Tunestenen, fordi det er jo begrænset, hvor mange sange, der kan være på sådan en sten. Så den sidste, vi vil lave, det er også en af de der, som henvendte til dem der oppe fra Randers.
Mange tusind tak til Danmarks Ældste Sangskat, og for at I endnu en gang vil optræde her. Vi håber, at sangskatten vil blive meget bevaret. Ja. Det næste år har den endnu mere pæt. Og vi er ikke i tvivl om, at det sidste nummer i spillet må være nye. Desuden kan vi tilbyde i år, at I får jeres sangskat bevaret. Ej, jeg ser øje. Det tredje øje. Ja, men vi siger mange tusind tak, Stille. Selv tak. Ja, tak. Og, det var vi ses dejligt. Igen til det var dejligt. Vi har selvfølgelig en elektrisk version af jeres sangskat. Martin. Spider!